Goddag, kryptoentusiaster. Jeg er begejstret for at chatte med jer om en bemærkelsesværdig kryptohandelsplatform, der har skabt bølger for nylig. Men først, gør mig venligst en tjeneste og tryk på abonner-knappen og ring på klokken. Du vil ikke gå glip af nogle af mine fremtidige tips og kryptoindsigter, vel? Okay, lad os dykke indisk. Vi ved alle, at kryptohandel er noget af et eventyr. Markederne sover aldrig, der er flere mønter, end du kan tælle, og det kan være overvældende at prøve at være på toppen af det hele, især hvis du er ny på dette felt. Men bare rolig, for jeg har den perfekte løsning til dig, kryptohandelsplatform som Neoprofit. Denne ejhandelsassistent er en absolut gamechanger. Det er ikke et hvilket som helst autohandelsværktøj, det er som at have din helt egen kryptomentor, der hjælper dig med at forfine dine strategier og få indsigt, der simpelthen er ekstraordinær. Så hvad får Neoprofit til at skille sig ud? For det første er det utroligt brugervenligt. Vi taler om en slank grænseflade, der fungerer på enhver enhed og et webbaseret, så du kan få adgang til den hvor som helst med en internetforbindelse. Men det er ikke kun æstetisk tiltalende, denne bot er også usædvanligt intelligent. Den bruger avancerede AI-algoritmer og teknologi til at analysere markederne, identificere trends og give dig detaljerede analyser for at optimere dit handelsspil. Og her er den bedste del, den tilpasser sig dit færdighedsniveau, uanset om du er nybegynder eller erfaren handelsekspert. Indstillingerne kan tilpasses fuldt ud, og du kan endda teste ting uden risiko i demotilstand, før du går live. Men det er ikke engang den bedste del. Neoprofit understøtter alle de store kryptovalutaer, du kender og elsker, Bitcoin, Ethereum, Ripple, you name it. At registrere en konto hos Neoprofit er en leg. Bare gå til deres hjemmeside, opret en konto ved at udfylde detaljer som navn, e-mailid, kontaktnummer, hvilket tager omkring 2 minutter, indbetal mindst 250 euro for at finansiere din konto, og du er klar til at gå. Der er ingen indbetalings- eller udbetalingsgebyrer, og du har til enhver tid fuld kontrol over dine penge. De tilbyder sikkerhed i top med avanceret kryptering, og du kan foretage betalinger, uanset hvilken måde det passer dig, debit, kredit, krypto, valget er dit. Før jeg lader jer gå, er jeg nødt til at give jer alle en venlig advarsel. Som med et hvert populært handelsværktøj eller platform, er der helt sikkert nogle lyssky copycats og svindlere, der forsøger at tjene penge på hypen. Jeg har set masser af falske Neoprofit-kloner dukke op, som lover verden, men egentlig bare prøver at narre dig ud af dine hårdt tjente penge. Hør efter, fam ikke, jeg gentager, fald ikke for nogen af disse svindelnumre. De er ikke risikoen eller hovedpinen værd. Den eneste lovlige kilde til Neoprofit er den officielle hjemmeside, og du må hellere tro, at jeg dropper det link i beskrivelsen nedenfor. Brug det link og det link alene til at oprette din konto. Lad ikke disse svindlere ødelægge festen for dig. Når du er færdig, skal du blot fortælle botten, hvilket niveau af assistance du har brug for, og lad det virke magisk, analysere markederne, udføre handler og give dig en betydelig fordel med alle dens analyseværktøjer. Denne platform er en total gamechanger, uanset om du er en frisk krypto-noob eller en erfaren handelsprof. Så er du klar til at tjene seriøse overskud med det. Klik på linket i beskrivelsen nedenfor og begynd at handle nu. Efterlad en kommentar nedenfor, hvis du har spørgsmål, tryk på den like-knap for at vise noget kærlighed, og gør dig klar til at se nogle imponerende overskud rulle ind. Tak fordi du så med, og vi ses i den næste video. Følg med, farvel.